Fuck! Der er en, der skyder på mig. Lige ude foran. Jeg løber bare væk. Den er det. Han har en repeater. Død. Er du død? Nej, han er død. Der er en mere! Død. Der er en zombie, der slår på mig. Plundgren, du killede Plundgren! Ja! Det er ham der, det er ham vi er i Discorden med. Ej, han er her! Der er en her! Jeg hørte ham fandme. Han er død.